Hej, velkommen til bloggen i dag. Klokken den er 9:30, tror jeg, deromkring. Vi skal op og få byttet den der Dr. McStuffin-duk, der vi købte i går, der snakker svensk. Eller norsk, eller hvad den snakker. Jeg skulle få byttet, så den kan snakke dansk. Det kunne være meget rart, så det ved jeg ikke lige, hvornår det bliver fast efter, når hun har sovet til middag fra jer. Jeg kom først i seng klokken. Jeg tror, jeg er fat i søvn sådan 2:30. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har ikke kunne sove de sidste par dage rigtigt. Men velkommen til vloggen. Lad os starte ud med dagen i dag. Nå, jeg er lige på vej ud med skraldet. Jeg tror, jeg tager her i aften. Tager jeg til, til København en gang i aften. Altså, det ved jeg ikke. Jeg skal lige helt clear det. Jeg skal lige finde ud af, om jeg har en mulighed for at overnatte over i København. Og så morgen nytårsaften, eller nytårsdag, der skal jeg fejre nytår sammen med, hvad fanden er det, Ronny og Futte, og så Frederik. Jeg tror, det bliver meget spændende. Altså, jeg vil bare lige sige det. Jeg ved ikke lige, men vi finder lige ud af, om jeg tager afsted i aften, eller om det først bliver i morgen. Det vil give mest mening for mig at tage afsted i aften. Ja, men det finder jeg lige ud af. I får selvfølgelig at se, hvad der sker. Sjovt, ikke? Sjovt nok, nu når I ser med. Hvor skal I fejre nytår? Jeg vil gerne lige prøve, bare lige fordi, at nu når jeg er blevet ældre og sådan noget, så jeg plejer seriøst de sidste 4-5 år, der har jeg slet ikke fejret nytår rigtigt. Der er jeg bare næsten gået i seng før 12, så det bliver meget mærkeligt for mig det her. Eller mærkeligt for mig, men at skulle fejre nytår på den rigtige måde igen-agtigt. Selvom det bliver lidt drengerøv det her, for jeg tror ikke, vi skal have nytårsmad på nogen måder. Men hvor skal I fejre nytår med familien, eller det venner, eller bare i byen, hvor I skal drikke stiv og se dumme ud? Det vil jeg gerne lige vide. Yes. Bare lige for at se, hvor mange der egentlig, hvordan folk fejrer nytår nu til dags. Og så skriv lige, hvor gamle I er også. Bare lige så jeg har sådan, kan se det. Den snakkede også svensk. Hjælp mig, Tom. Lige meget, hvor det er. Den snakkede dansk. Så havde vi sgu en dansk McStuffin. Så er den hentet. Så skal vi bare ud med den igen. Okay, jeg køber normalt heller aldrig krudt, men det her nytår her, den bliver helt modsat af nogen, jeg nogensinde har holdt. Okay, nogensinde, men lang tid, så jeg skal lige nå finde noget krudt til i morgen. Fem med drenge, man. Du har købt kanonslag, heksehyler, røgslører, crackling balls, alt det syge. Hvad fanden det med køb, man? Så skal der fanden det med fyres krudt af, man. Er I klar, eller hvad? Så for helvede slap dog af. Åh, for helvede, mand. Jeg har glemt at købe sikkerhedsbriller til alt det fyrværkeri. Åh, nå. Vi er inde på banegården nu, og jeg vil lige finde noget at spise, og så tager vi mod København over mod Ronny. Så jeg har mine hænder fyldt op med lort lige nu, for jeg har også alt muligt mad med. Men vi ses lige om lidt. Så er vi kommet til København, og her kommer vores S-tog. Og så skal vi over til Ronny. Med telefonen ud af strøm, så jeg håber, vi finder ud af et eller andet. Jeg tror ikke, der telefon virker. Jeg har ikke noget strøm på min telefon. Prøv lige den her, den dyre. Fanden er det ikke hjemme? For helvede, Ronny, man. Er manden ikke hjemme nu? Okay, det ser rimelig nøje ud for naboen, tror jeg det her. Og jeg har ikke noget strøm på. Hvad fanden gør jeg lige? Jeg kunne blive en stikkontakt her, kunne jeg? Hvad helvede, mand. Der kom de kørende. Hvad står det herude i 3 timer og ventet på jer? For helvede. Hvor
Sådan der, så er der bare visninger. Så er man leget med fyrværkeri. Så er der lige 1 million visninger der. Nu er man lige på hot. Aha, okay. Nu skal vi ned og have pips. Ronny, han har altid sikkerhedsbrillerne på. Fordi man ved jo aldrig, hvornår der lige en psykopat, der kaster et heksehyl efter en. Ja, det er det. Det er faktisk dem, der er syge hoved. Fuck. Så er det fandme, det er ikke engang nytår endnu, mand. Sygt. Har du ikke grillet? Nå, du har grillet. Ja, det er bare. Så skal vi lige have byens pits. Vi har ikke fået en pizza endnu. Jeg har bestilt en rigtig med banæs og hele muligheden. En luksus matador, som den hedder. Hvad skal du have, Ronny? Jeg skal bare have en med skinkeost. En med skinkeost og med dig. Salatpizza. Og pepperoni. Så det er rigtig godt, og så vil vi lige få en lille cola her til. Futte. Men jeg er den eneste, der ikke har. Ja da. Du er ikke tørstig nok. Hvorfor har du? Du kan drenge røv nok, jo. Så er man kommet. Så er maden kommet. Tak. Noget olive. Der må vi give 5 stjerner. Der er jo banæs i den her. Det var da fantastisk. Skal man turde håbe det? Hvad fut, skal du ind og få renset røvhullet? ja, det er her i Otterup. Det er det helt nye, det er det der stjernerens. Nu har lige fået en afblejning i numsehul. Nummihul, ikke? Nå, nu har vi været ude af æge. Og vi har været nede at handle. Det var filmet, jeg sgu da ikke engang, vi har været nede at handle. Til i morgen, og det hele og sådan noget. Så vi sad og bikset med noget fyrværkeri. Jeg købte jo alle der fucking heksehyl, og jeg ved ikke hvad. Så jeg tænker lige hurtigt at filme en spørge Kasper video, der kan komme op i morgen. Og der kommer nytårstal, men så vil jeg lige fikse en mere, som kunne være en eller anden fyrværkerivideo. Fordi det er der jo rigtig mange visninger, I ikke opfutte. Lige præcis. Man bliver rig med det lort. Ja, Futte han har jo tjent kassen på sin fyrværkerivideo. Nå, nok om ham. Lad os snakke om mig. Nu sidder jeg lidt og prøver at tage mig sammen til at komme ud. Ja, nu sidder jeg lige bag Futtes bil her med vores spørger Kasper-bump her. Og så skal vi lige ned i, er det havnen, eller hvor kører vi hen? Ved bakken. Ja, der kan vi godt fyre af. Nå, vi tager ned på bakken og fyre af. Og lige lave en spørger Kasper-video, som skal op i morgen. Så skal vi lige se, om vi overhovedet kommer levende derovre. Nu kører jeg det der. Det kører. Så blev Futte skulle lige stoppe af politimanden første gang. Har du nøje på, Futte? Er du sindssyg, jeg har nøje på, mand? Fuck, mand! Han blev lige stoppet og lige skulle puste i hornet. Der var heldigvis ikke noget. Skal jeg sutte på den? Hold kæft, mand. Nå, men nu er vi hjemme med Ronny igen. Har du nuts på? Fuck, jeg er for bange, mand! Jamen, jeg kunne ikke. Vi ses i morgen, du. Det gør vi. Vi ses i morgen. Så er klokken blevet 4:30. Og nu vil jeg hoppe i seng. Med en stiv fjeder. Jeg ved ikke, om jeg har sluttet vloggen. Nu slutter jeg vloggen, for nu går vi i seng. Så har jeg det 2 gange. Åh, rigtig irriterende det der. Hej. Du er idiot, jo. Prøv at sprog ud.